Hej YouTube, jeg er lige tilbage her. Jeg har lige været i skole og holdt det op. Det går hver dag i dag. Så jeg har jo lige haft konfirmation her for et par dage siden, så jeg fik en iPad. Sort, 2-3 GB. Den nye selvfølgelig. Det er rigtig rart. Men så i dag er jeg med i skole, så jeg synes det var lidt ærgerligt, at jeg kunne ligge og få ridser og sådan noget. Så jeg havde godt nok købt det der ene cover. Det der brune i læder. Det er smart cover. Men jeg vil godt have noget til at beskytte den sådan hele vejen rundt, når jeg bare rundt på den, sådan lagde den bare på bordene og sådan noget. Så jeg var lige en tur i Bilka. Så fandt jeg den her. Jeg synes, det var rigtig rar. Man kigger ind i en lille partskyde. Men så er der rigtig god for herinde i. Så kan man ikke se det. Så er det tykt noget. Jeg tror det er cirka 1 centimeter bredt. Så rigtig god pakke. Men det var bare lige sådan til information. Jeg er rigtig glad for min iPad. Og jeg har lige købt iMovie på min iPad. Det fungerer fint nok. Selvfølgelig, det er jo ikke noget helt vildt stort, som det er på computeren. Men det er fint nok lige til at lige mixe et par videoer sammen sådan. Og det er jeg rimelig tilfreds med. Men så det jeg tænker på, at jeg spiller selv meget Minecraft. Og så tænker jeg på, jeg har prøvet light-versionen til Minecraft på iPad. Og jeg synes faktisk, det er rigtig godt lavet grafikmæssigt sådan noget. Så overvejer jeg, om jeg skal købe den helt store version. Men den koster alligevel 50 kroner. Så jeg vil godt lige have noget feedback, hvis der er nogen af jer, der ved hvis nogen af jer kender noget til. Hvis nogen af jer har prøvet det, synes godt eller dårligt. Altså, jeg vil meget gerne have, at I skriver, hvis det er noget dårligt, eller det er bare ringe. Det kan jeg ikke betale sig. Og det gør ikke noget, hvis det ikke er helt lige skal op på computer, fordi det kan jeg ikke forvente. Men det vil jeg rigtig gerne, og så jeg håber, I har en god eftermiddag. Jeg har rigtig hygget mig meget i shorts, og det er næsten ikke engang til at have cap på i dag. Det er frygtelig varmt. Det er noget nyt, jeg er begyndt med. Jeg har aldrig gået med cap før en tid, men jeg synes lige, det skulle da prøves. Så det kan godt være, at jeg blev ved med at gå med, men lige til at starte med, at jeg blev det. Så vi ses YouTube. Nu må vi snart håbe, at ham der Mathias, der han lige får smækket en video ud. Det sagde han snart ville. Så det er jeg håbe. Og ikke bare mig, så lytter på hele tiden, det bliver det kedeligt i længden. Men ja, vi ses, som sagt før. Hej.